Kun med dig finder jeg vej. Du og jeg kan intet være for sig. Jeg er ramt af din pil, med et glimt af dit smil. Skønt mit liv render ud, vil jeg evigt stå på. Gider Robin, han kunne komme og tage mig væk herfra. Ja, nok er mægtig interessant, men flyve, det kan han altså ikke. De damer. Robin? Milady, jeg kan ikke undvære dig. Hvad? Er du fuld? Hvad? Nej, jeg er da. Jo, måske lidt. Men... Jeg elsker dig. Gør du? Gør du virkelig? Elsker du mig? Ja. Ja, jeg elsker dig. Vil du gifte dig med mig? Ja. Jeg troede da aldrig, du ville spørge. Jamen, jeg kan da godt vide, hvis det skulle være. Skulle vi ikke lige tage på at komme den her bog først? Hvad foregår der her? Aha!